Guten Tag. Hej Æsel, hvor gammel er du? Jeg er 14 år. Hvad er din livret? Kartofler med brun sovs. Hvorfor skulle vi være spillemænd? Fordi det ville være så meget mere kedeligt at være tømrer eller maler, og så bliver man også super glad. Hvad var det bedste ved dagen? Det var da vi stod foran ruderne og skreg, og da vi jagede røverne væk. Hej hund, hvor mange år er du? Ja, 14. Hvorfor lå du og pustede i stedet for at løbe forvirret rundt? Fordi jeg blev træt. Hvad er det bedste ved at være jagthund? Så får man lov til at gø. Okay, tak. Hej Kat, hvorfor står du på hunden? Fordi jeg ville ikke kunne holde til, at hunden står oven på mig. Hvor gammel er du? Jeg er 11. Kan du godt lide fisk? Ja, jeg elsker det. Hvad kunne du bedst lide ved den dag? Da jeg fik noget at spise inde i huset. Okay, tak. Hej Hane, hvorfor skreg du i stedet for at flyve eller løbe? Fordi jeg ikke kunne tænke ordentligt. Hvor gammel er du? 7 år. Hvorfor klatrede du op i træet i stedet for at blive på jorden? Fordi det kunne være, der var lys. Elsker du at gale? Ja, det var det bedste. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No. Tornerose, hvordan var det at sove? Jeg kunne ikke mærke det. Hvordan var så kysset af prinsen? Det var dejligt. Gjorde det så ondt at stikke sig på tenen? Jeg kunne ikke mærke noget, før jeg faldt i dyb søvn bagefter. Nå, ondheks, hvorfor skulle Tornerose sove? Jeg blev inviteret til en fest. Hvorfor valgte du så en tjørnehæk ud over slottet? Fordi den stikker. Vi kører. Nå, prins, hvordan kom du så igennem tjørnehækken? Den er stor og svær. Er du så glad for Tornerose nu? Ja, jeg elsker Tornerose. Hvordan blev du kongen? Det er helt tiden været. Blev du så ked af det, da Tornerose hun sov? Men jeg sov selv. Rødhætte, var det uhyggeligt at gå alene i skoven? Nej. Har du fået nogle ar eller lignende, da du var inde i ulvens mave? Lidt rifter. Hvorfor gjorde du, som ulven sagde i skoven? Fordi jeg så en masse flotte blomster, og jeg tænkte, at bedstemor, hun ville blive glad for dem. Hvad tænkte du, da du så bedstemors dør stå åben? Det plejede bedstemors dør ikke at gøre, så jeg blev bange. Hvad tænkte du, da jægeren reddede dig? Jeg tænkte, han skulle bo hos mig. Bedstemor, hvad tænkte du, da du så ulven? Jeg tænkte, da jeg så ulven, jeg blev bange, fordi jeg tænkte, at nu æder han mig sikkert. Så ja, jeg blev bange. Hvordan så der ud i ulvens mave? Der var mørkt, så jeg så ikke så meget, men det var pænt klamt, fordi der var fugtigt og ulækkert. Var du bange? Ja, det var jeg. Hvad Meget tænkte bange. du så, da jægeren kom og reddede dig? Det tænkte jeg, ja, endelig er jeg frelst. Så der blev jeg glad. Jæger, var det ulækkert at skære ulven op? Nej, det er jo så vant til som jæger. Var der blod eller sådan noget på Rødhætte og bedstemoren, da de kom ud af maven? Nej, ikke særlig meget. Var du ikke glad, da du fandt ulven? Jo, jeg ledte efter den i rigtig lang tid. Hvad tænkte du, da du hørte nogen snorke fra bedstemorens hus? Jeg tænkte sådan, nu plejer hun ikke at lyde. Hvorfor løb du ikke din vej, da du havde spist bedstemoren? Fordi så kunne jeg ikke spise rødhætte. Hvorfor spiser du egentlig mennesker? Fordi de smager godt. Hvorfor spiser du ikke rødhætte med det samme? Fordi så kunne jeg ikke også spise bedstemor. Er du en lonely hund? Ja. Så. Har du det godt med at være en ond, slem
Ulv. Ja, det har jeg. Hvorfor? Fordi de andre, de undmoder mig. Så synes jeg også godt, jeg kan undmode dem. Mor, var du bange for, hvad der skulle ske med Rødhætte, siden du skulle gå direkte hen til bedstemoren? Ja, Hvorfor skulle Rødhætte gå hen til bedstemoren og ikke dig selv? fordi bedstemoren elsker sit barnebarn. Hvorfor valgte du at give Rødhætte vin og kage med? Fordi bedstemors livret. Hvorfor red du på en hest? Fordi jeg var den prinsen på den hvide hest, og så i stedet for at gå, så kunne jeg løbe meget hurtigere på en hest. Hvordan var det at se heksen i stedet for Rapunzel? Jeg fik et chok, så jeg faldt ned, og så faldt jeg ned i en tornebusk, og der fik jeg en torn i øjet, og så blev jeg blind. Har du en sort kat? Ja, det har jeg, og jeg er rigtig glad for den. Den er 3 år gammel og hedder Jens. Hvorfor har du taget Rapunzel til fange? Fordi hun har meget magisk hår, og det er langt, og man kan bruge det til alt. Muligt. Ja. Hvordan var det at blive taget til fange? Det var ikke sjovt, det var rigtig uhyggeligt, der var helt vildt mørkt. Hvad kan dit hår? Det er langt, og det er magisk, og man kan hive folk op ad tårnet. Wie heißt du? Ich heiße Johanne. Wie alt bist du? Ich bin 8 Jahre alt. Wo wohnst du? Ich wohne in Ølstykke. Yes, det er farven. Nu kommer farverne. Rød hedder rot, grøn hedder grøn, blå hedder blau, hvid hedder weiß, sort hedder svart, gul hedder gelb, grå hedder grau, brun hedder braun, orange hedder orange, pink hedder pink, lilla hedder lilla, og helrot, nej, og lyserød hedder helrot. Tschüss. Auf Wiedersehen.